Niels, så kom der 90 minutter i benene. Hvordan var det at få lidt kamptid? Jamen, det er, man kan sige, det er meget afgørende. Det er lang tid siden, jeg har spillet en kamp. Der er nogen, der har været foretrukken før mig. Og så kan man sige, så synes jeg, det er rigtig dejligt at spille 90 minutter. Hvordan gik det derinde? Jeg synes, jeg personligt synes jeg selv spiller en rigtig fin første halvleg. Anden halvleg bliver sådan lidt mere rodet, og det bliver sådan lidt mere på mål at få, og så scorer de to dumme mål. Det er jeg rigtig træt af selv. Men jeg synes, så holdet spiller en okay kamp egentlig. Altså, vi skal være lidt skarpere, hvis vi får en del store chancer i anden halvleg, specielt hvor jeg synes, at der skal vi score. Altså, det handler om i fodbold, det handler om at lukke af, og så handler det om at score. Og så der er nogle parametre i dag, jeg synes, vi skal bygge på. Absolut. Og det tror jeg også, vi kan gøre. Det er et rigtig talentfuldt hold, synes jeg. Mange unge spillere, der gør det skide godt. Det er ret imponerende over. Og så er det der, du snakker om at få hul på byllen. Første hold har jo ikke rigtig kunne gøre det. Nu heller ikke reservehold, brænder en masse chancer. Hvad betyder det egentlig sådan for holdet, og når I går rundt til træning osv.? Ikke rigtig lige få puttet dem ind? Jeg tror, det betyder mere for nogen, du gør for andre. Man kan sige, alle ønsker jo, at de offensive spillere får hul på byllen, hvis man skal kalde det, men jeg synes, at der er kvalitet til at gøre det, men det handler nogle gange om også lige at have stolpe ind, i stedet for stolpe ud. Jeg synes, vi har nogle chancer, det synes jeg også, vi havde i kampen mod Lyngby, hvor at hvis vi lige rammer den lidt anderledes og lidt bedre måske, så scorer vi, og det er det, der skal til, fordi at jeg synes, der er nogen, der absolut kan score, og jeg synes også, det kan man sige, det så man også i sidste sæson, hvor der bliver scoret nogle mål, så det handler om også bare lige at komme i gang med at score.